De største udfordringer for kommunerne og for KL, som jeg ser det her nu af de kommende år, jamen det er jo at få afstemt befolkningens forventninger til velfærdssamfundet med de snævre økonomiske rammer, der er nu og så langt som øjet rækker. Det er en meget stor opgave at få lavet de nødvendige tilpasninger, omstruktureringer, og kommunerne er i fuld gang. Men det er også en fantastisk stor og vanskelig opgave at få kommunikeret til befolkningen, at velfærdssamfundet står over for nogle store udfordringer, som vi godt kan løse, hvis vi gør det i fællesskab, men det kræver, at vi tilpasser os de nye økonomiske rammer, og at vi håndterer den meget store udfordring, der er i de kommende år med flere, der forlader arbejdsmarkedet, end der kommer ind på arbejdsmarkedet.